Søberen er helt op. Han er helt han, op. Han ikke sidder fast et eller andet sted, det er derfor, han prøver at blive ved med at hoppe ud eller et eller andet. Næt op. Han er det op. Ja. Kan I se ham? Ja, ja. Jeg så ham lige.